Du skal ikke sove sammen med mig, far. Undskyld, pige. Du skal sove i din egen værelse. For jeg sover i min egen værelse. Okay, så sover jeg. Men jeg siger, det er lige sjov nu, far. Jeg må væk. Væk. Far, nu skal jeg stå op. Hvorfor er jeg ikke? Fordi